Double kill. Jeg fik ud af kak. Oh, der er mange flere der. Oh my god, så er det min. Oh my fucking god. Quad. Oh, pentakill, mand. Oh my fucking god. Hvad er det for noget? 5, 2 og 3. Jeg fik lige 10 kills. Come on, son. Jeg fik lige en fucking... Okay, det gemmer jeg det der.